Hej og velkommen tilbage til min kanal. Jeg er rigtig glad for at se dig igen. Og hvis du er ny, hej, velkommen til. Mit navn er Sandra. Og i dag der skal vi lave en rigtig spændende video. Det er noget jeg ikke har lavet på min kanal før, så jeg er lidt spændt på hvordan det her bliver modtaget, fordi at det er også første gang jeg modtager det. Så ja, skal vi bare hoppe ind i hvad det er jeg mener. Jeg har simpelthen kastet øjne efter den her boks fra Matas af en gang imellem, der hedder, tror den hedder Beauty Trend Box. Nu har jeg folderen herover, fordi jeg kan rent faktisk ikke huske hvad den hedder. Men de har sådan en boks, de udgiver en gang hver tredje, fjerde måned, med en masse lækre produkter i, som du kan få til en exceptionel pris, og så får du bare en værdi, der er sindssygt høj. Så tænkte jeg, jeg prøver så, om jeg kan få fat i den sidste her. Jeg tror, det var i, var det i august måned, de udgav den, tror jeg. Jeg kan ikke huske det. Hvad mener du, august måned? Og så fik jeg faktisk fingrene i en, og så tænkte jeg, det skal jeg bare prøve det her. Jeg skal bare prøve, jeg skal se om det er noget for mig. Og jeg må være ærlig indrømme, jeg synes rent faktisk, at selvom den er lidt dyrere end for eksempel en goodiebox eller andet, så synes jeg rent faktisk, at den er pengene værd. Så skal vi ikke bare have ind i det, se hvad der er i boksen. Eller det ved jeg jo sådan set godt, fordi jeg har allerede kigget ind. Jeg har prøvet en af tingene, og jeg har også prøvet nogle af de andre ting. Men det er så lang tid siden jeg har prøvet dem. Men lad os kigge lidt på konceptet, og lad os kigge på, hvad det er, og hvor meget jeg betaler for det, hvad er værdien af det, og så selvfølgelig, hvad der er i den, fordi det er det mest spændende af det hele. Godt, vi starter helt fra bunden af. Den her Beauty Trend Box fra Matas af er ikke en månedlig abonnement, eller subscription box, eller hvad vi nu kalder det. Det er ikke noget, du kan få hver måned, hvor du sådan kan sige, at du tilmelder dig, og så betaler du først beløb hver måned. Det er sådan noget først til mølle, og det er jo ligesom flotteposen for eksempel, der er det bare først til mølle. Den her, den står til 299 kroner, den her boks, jeg har med i dag. Jeg ved ikke, hvor de andre har stået til før her, men 299 for den her. Den her, den siger, den har en værdi af 1516 kroner. Jeg har skrevet ned på den her folder, ellers kan jeg ikke huske det. Men det er altså en mega høj værdi. Altså, hvis det passer, så betaler jeg 300 kroner, og så får jeg bare det tredoble af, næsten det firedoble af, hvad det egentlig er i værdi. Så det er jo bare fantastisk i sig selv. Og forresten, kan I høre ting i baggrunden, så er vinduet åbent. Det er mega lækker vejr i dag, så jeg skal bare have noget luft ind, ellers så smelter jeg herinde. Og så kører bussen forbi, fordi der er nogen, der godt kan lide at køre ned ad vores vej. Og der er børn udenfor og sådan noget. Det er sådan der. Men vi hopper tilbage til den her. Det er en boks, hvor at Matas de udvælger i tema. Den her omgang er det så sommerglade, og de hedder så Limited Edition. Som I kan se her på, så står der Beauty Trend Box, sommerglade, Limited Edition. Det heroppe, det er mig, der har skrevet det, fordi jeg kunne huske værdien på det. Det de så gør, det er, at de tager en masse produkter, så putter de i den her boks her, og så sælger den selvfølgelig til en fabelagtig pris. Jeg må indrømme, at jeg var sådan lidt, åh, er det pengene værd? Men det synes jeg rent faktisk, det er. Jeg vil, okay, I må ikke tage mig på, men jeg vil faktisk gælde at betale 300 kroner hver tredje, fjerde måned og få sådan en boks her, end jeg vil have min goodiebox eller en Look Fantastisk eller flotteposen. Grunden til, at jeg ved det, det er fordi, at lige om lidt, som I kan se, når jeg viser alle produkterne, det er, der er rigtig mange fulde størrelse i. Der er så mange fulde størrelse produkter i den her. Så er der nogen, der også er sådan travel size eller deluxe sample size og sådan noget. Men der er rigtig mange fulde størrelse i den her, så det vil sige, at det rent faktisk godt betaler sig. Så er der også nogle rigtig lækre produkter i. Det jeg så undrer mig lidt over, det var, at den hedder Sommerglæde. Og da jeg fik den, det var i august. Jeg er ret sikker på, at det var august, den udkom. Åh, du må da så have været. Der er det altså ikke sommer mere. Der begynder vi at gå hen imod efteråret. Så i min verden var det sådan lidt malplaceret. Men hvis vi ser ud over det, så synes jeg, at der er nogle vildt lækre produkter i. Det er stort set ting, jeg kan bruge hele vejen igennem. Der er måske en enkelt to ting, hvor jeg tænker, ej okay, det går vel, jeg ikke lige kan bruge det. Men så kan jeg give det videre til nogen, der kan. Men det her det er en lækker boks. Jeg mener, der er 16 ting i den, så vidt jeg kan huske. Er der 16 ting i, og det er selvfølgelig blandet, som jeg sagde, er fuld størrelse, og så sådan lidt mere deluxe sample size, eller sådan nogle prøver og sådan noget. Men det her, det er en fantastisk boks. Glæder jeg til at se, hvad der er i den, fordi den er virkelig, virkelig god. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg kan bare ikke anbefale den nok. Så jeg tror, jeg vil prøve det fremadrettet, at jeg vil prøve at få fat i den her boks hver evigens gang, den kommer ud. Og jeg tror, det vil være tredje måned. Jeg skal nok lige tjekke op på det. Men det er inde på matas.dk. Grunden til, at jeg fandt ud af, at den var der, det var igennem Matas Instagram. Så jeg tænker, hvis du har Instagram, derind og følg dem, fordi så kan du være sådan lidt på forkant, når det er, de så siger, at den kommer og sådan noget. Der kommer også en dato derinde og sådan nogle ting. Men skal vi bare hoppe ind i den her, se hvad der er for nogle lækre ting i, for jeg synes, på
personligt, det er en mega lækker boks. Godt. Jeg kan lige prøve at vise, hvordan den ser ud. Nu prøver jeg lige tingene ned i, sådan som hvis jeg modtog den, uden at have åbnet den. Jeg tror, den næste boks, hvis jeg kan få fat i den næste, så tror jeg, at jeg gør det sådan unboxing-style, ligesom jeg har gjort med min goodie-boks og sådan noget. Selvom jeg godt ved, hvad der er i den, så glemmer jeg det højst sandsynligt inden for 5 dage. Men boksen, den ser sådan her ud. Den er kæmpe. Hvis jeg nu prøver at tage for reference i forhold til en Look Fantastisk boks, hvis du ved, hvor størst den har. Ja. Den her, den er gigantisk. Den er også mega tung. Det vi også kommer til at se, når jeg tager produkterne ud, at det er fuld størrelse, så vil sige, at det vejer også en del. Så er der sådan en fin lille snor her, man binder op. Så er der faktisk magnet i. Ja. Det er mega smart. Jeg kommer til at beholde den her til en opbevaring og sådan noget, for jeg synes virkelig, den er ro. Så står der her. Spralske solstriber på huden, dansende skyggemønstre, svalende vand og sensommer varme. Der står der bare lige sådan et lille citat her. Så er der selve folderen, det skulle tage sig kort, men det er ikke, det er en folder. Den er der, den ligger lige til side. Og så kan I godt se, at jeg har været inde i den. Men så er det sådan, at den er lukket ligesom en goodiebox her. Så er der ligesom sådan en fin lille klistermærke, der så matcher design på boksen. Jeg sætter den ned, fordi den er lidt halvtung at holde. Og så pakker jeg den op. Jeg tager altså bare tingene sådan, måske efter folderen, fordi så kan jeg fortælle jer priser, og jeg kan fortælle, hvad det er, jeg sidder med. Jeg ved godt de fleste ting, men der kan være nogle ting, jeg tænker, åh, hvad var det lige? Godt. Det første, vi har, det er den her Kiehl Ultra Facial Cleanser, og det her det er til alle hudtyper. Se, det kan jeg godt lide. Jeg kan godt lide, at de propper ting i, alle kan bruge. Og ikke sådan noget, jamen bliver det så fedt i hud, eller det her det er til tør hud. Hvis du ikke har den hudtype, der er proppet i, så kan du ikke bruge det, men det her, det er sådan, det skal være. Det skal være sådan, at alle kan bruge det. Så det her, det er en cleanser fra Kiehl's. Jeg har hørt, at den her den skulle være vildt lækker. Jeg har dog ikke prøvet den nu, og det er jo fordi, den her den er nyere i min kollektion, så derfor vælger jeg at vente med den her, for jeg har andre, der er ældre. Men det her, det er jeg kæmpe fan af. Allerede her, der synes jeg, vi starter på god fod. Altså, det er virkelig, virkelig god ting, at man lige tænker over, at det er alle, der skulle kunne bruge den, og ikke bare en bestemt hudtype. Jeg er kæmpe fan af den her. Godt, det næste vi har, det er også fra Kiehl's. Jeg synes, at man kan finde den. Den ligger hernede et eller andet sted, ved jeg. Den er her. Det her, det er en Calendula Serum Infused Water Cream. Det sagde jeg højst sandsynligt forkert. I'm so sorry. Men mit engelsk er sådan lidt rusty. Men det her, det er en creme. Det er en creme, jeg har prøvet før. Den er vildt lækker. Vildt lækker. Så jeg er ikke ked af, at jeg har fået den her i boksen. Jeg synes virkelig, den er god. Jeg skal se, om der står nogle priser her. Det gør der ikke. Okay. Nå. Så billigere noget ind. Jeg prøver at se, hvis jeg kan finde priser på de ting, jeg har. Så skal jeg nok lade ned i beskrivelsesboksen. Sammen med skrivelser og det hele. Altså, hvad det er for nogle ting i boksen. Sammen link til, at I kan gå ind og læse om det. Eller gå ind og købe det, hvis I synes. Man kan desværre ikke købe den her størrelse her i cremen. Men du kan da købe den i større. Men jeg siger jer, at den her den er så lækker. Jeg tror faktisk også, at den her den er til alle hudtyper, hvis jeg ikke tager helt fejl. Der står ikke lige noget om det. Jo, alle hudtyper står hernede i folderen. Så det her, det er helt klart en creme, jeg vil anbefale. Den er virkelig lækker. Den er meget tynd i konsistensen, så vil sige, at det er ikke sådan en, der sådan tager helt lang tid at smøre ind. Samtidig med, den giver rigtig meget fugt. Og den har bare sådan en vild lækker fornemmelse på huden. Jeg elsker den fornemmelse, den giver. Nu har jeg et hår siddende, kan jeg mærke. Sådan der. Godt, vi hopper videre. Det var så en af de ting, jeg havde prøvet af førhen. Godt, det næste vi har, det er den her NYX Vervi Rose 3-in Soothing Micellar Water. Og jeg mener også, det er til alle hudtyper. Ja, det er også til alle hudtyper. Jeg er ret sikker på, at jeg har prøvet den her før, men så kan jeg godt være i tvivl. Det kan være, det den her bare en anden slags, jeg har prøvet. Jeg tror faktisk, det er måske den, der ikke var i Rose. Personligt er jeg ikke super fan af Rose-produkter eller Rosa-duftprodukter. Og jeg ved ikke hvorfor, jeg tror bare det bliver for kraftigt, men jeg prøver lige at åbne den her, og så prøver jeg lige at se, hvordan den er i duften. Ej, den er faktisk god, den er så mild, den er sådan rosesødt. Den er ikke sådan for krads, jeg tror godt, jeg kunne få den her til at fungere. Men igen, den har ikke været åbnet, det har den så nu. Men den her, den skulle være god, jeg har prøvet den, der ikke er i den Rose, den her Vervi Rose udgave, og den har jeg virkelig været glad for. Så har vi neglelak. Og man kan sige, at det her det er jo ikke en farve for alle. Og det er sådan det er, når man får sådan en bokser, så er der bare nogle ting, man kan bruge. Jeg synes personligt, den her farve den er super flot, og jeg tror helt klart, at jeg kommer til at bruge den. Jeg tror, jeg vil bruge den til dåben. Vi har dåb her i november. Det er den her.
Sådan en rigtig, rigtig flot, sådan rosa, lyserød, glimret neglelak. Den er så flot. Det her, det er for godt sag. Og man kan sige, den kan alle bruge. Den hedder 06 Frosted Soft Pink. Hvis du kunne tænke dig at gå ned i Matas og så tjekke den ud sådan i levende liv, så er det farven på den. Igen, jeg efterlader links og beskrivelser nede i beskrivelsesboksen, så I kan se på det. Godt, det næste vi har, det er også en ting, jeg har prøvet af. Jeg har det sådan lidt, jeg ved faktisk ikke, om jeg er fan af produktet, men jeg synes faktisk, det er ret godt. Og så ikke alligevel, fordi jeg synes, det er meget kraftigt. Jeg viser jer det, og så forklarer jeg, hvorfor. Det er den her, det er Sol de Nave Brazilian Bum Bum Cream. Det her, det er bare en lille størrelse. Jeg har den størrelse, den er en tak større, mener jeg, der. Ja, det mener jeg, der. Jeg mener, den er en tak større. Det her, det er en super populær creme. En virkelig populær creme. Det er en creme, der dufter rigtig meget af sådan sol og sommer og sådan rigtig meget vaniljeduft. Jeg synes, at cremen, den er god. Cremen er super god. Jeg har faktisk vildt med duften af den, for jeg synes, den er meget kraftig, og nogle gange kan den godt give mig hovedpine. Men altså, jeg synes, den er lækker, og det synes jeg virkelig. Så nogle gange så ser jeg gennem fingrene på duften, bare for at få cremen på. Jeg vil sige, bruger du den her creme her, behøver du ingen parfume. Så det skal også være sådan lidt i overvejelsen. Okay, behøver man sin parfume, når man sætter den her på, for den er så kraftig. Samtidig så har den også lidt glimmer i sig, så den giver også lidt sådan den der levende, glødende effekt på huden. Det skal man også lige være indforstået med, fordi det er ikke alle, der er så vilde med det. Men jeg synes, det er super flot, og især når det er sol og sommer, hvilket vi jo så begynder at gå væk fra nu, fordi vi går ind i efterårsperioden, der er det super flot på solbrune ben og lige have sådan en glinsende effekt. Godt, så har vi det næste. Det er den her Glow Tonic fra Pixi. Den her, den har jeg prøvet før. Den er vildt god. Jeg tror faktisk, det var samme størrelse. Jeg tror, det var 100 ml, jeg havde. Den har jeg så brugt op for nogle måneder siden, tror jeg. Men den her, den er virkelig god. Den går ind og giver den her sådan glødende effekt på huden. Ligesom den siger, det er en glow tonic, så holder den helt klart, hvad den lover. Jeg synes, den er god. Så den er jeg bestemt heller ikke ked af at få i boksen, fordi jeg synes netop, den er god. Og det er også en, jeg har prøvet før. Godt, så har vi en serum. Den her, den har jeg så ikke prøvet før. Det er Matas Natur Serum til tør hud. Så kommer der lige et enkelt produkt, som er til en specifik hudtype. Men man kan sige, når den siger til tør hud, så kan man også godt bruge den til, at man har fedtet hud. Fordi uanset hvad, så har du brug for noget fugt i huden. Men jeg vil sige, jeg ved ikke, om jeg vil bruge den til tør hud til fedtet hud, for det kan være, den bliver for meget. Men jeg vil helt klart bruge den her, fordi jeg har til den tørre side. Så for mig vil det helt klart give mening at have den her. Og man kan sige, hvis det var den ene ting ud af alle de ting, du får i boksen, du kan bruge, så er der altså virkelig et win-win. Fordi hvis jeg simpelthen havde fedtet hud, så ville jeg kunne bruge den, men så kunne jeg give den til en sted for. Så den her, den kommer jeg helt klart til at bruge på et tidspunkt. Godt, vi går videre. Puderdåserne, læbe, salve, mineral, solfilter, parfumefri i farven. Farve er du? Jeg ved, den har en farve. 003 Nougat. Det er den her. Det er en læbe. Salve, som hun siger, så det er faktisk sådan en læbebehandling med noget farve i. Det synes jeg er super godt, fordi at det er rart at have noget, der sådan kan behandle samtidig med det gælde farve. Jeg ved dog ikke, om nougat er min farve. Jeg kan ikke lige se. Der er ikke noget sådan spots i det her lille folder. Så jeg ved det ikke, men umiddelbart så skulle farven så sådan her ud. Jeg er ikke så god til de brune farver. Jeg godt have brugt den var lidt mere sådan sart rosa eller sådan mere nude i det, men vi får at se, det kan være, at den rent faktisk er super flot. Jeg har igen ikke åbnet den, fordi jeg har rigtig mange lægepomader og sådan noget i min kollektion bag ved mig. Men på et tidspunkt, hvis jeg får den brugt, eller får crack ind i den og prøvet den, så skal jeg nok lige smide et billede ind på Instagram. Så hvis du godt kunne tænke dig at se, hvordan den ser ud i levende liv, så følg mig på Instagram, fordi så kommer der et post der på et tidspunkt. Jeg prøver også at komme ind i det game igen og få lidt flere post op på min Instagram. Det har været meget Sofie, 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 hvilket man nok ikke helt kan undre sig over, fordi når man bliver mor, så bliver man meget sådan mit barn fikseret. Det kan man ikke gå for. Så jeg prøver at komme lidt med ind i det her med makeup og sådan noget. Men den der, den glæder mig rigtig meget, så prøver jeg. Godt, det næste vi har, det er E-Cooking Varmebeskyttelse Heat Protection Spray til alle hårtyper og længder. Igen, vi snakker alle, vi snakker ikke tørt hår, eller krøllet hår, eller spaltet hår eller andet. Det er simpelthen alle, der kan bruge den her. Hvilket jeg synes er rigtig godt.
Nu ved jeg, at jeg er typen, som ikke bruger så mange varmeprodukter i mit hår, det vil sige hårde tørre, glattejern og sådan noget. Det er sådan stoppet med, for jo, da Sofie var mindre, der gjorde det rigtig meget, fordi jeg skulle bare skynde mig at tørre mit hår, fordi jeg vidste aldrig, hvornår hun vågnede. Men nu har hun sådan et fast schema i forhold til, hvornår hun sover, og jeg ved, hvor meget tid jeg har imellem, så derfor kan jeg godt nå det. Så jeg er spændt på, om jeg nogensinde kommer til at bruge den her, fordi jeg tror faktisk, jeg har 2 eller 3 ude med skab, der venter på at blive brugt. Det er som om jeg kom lidt på hold, fordi jeg stoppede med at bruge varmebeskyttelse i mit hår. Fordi jeg netop ikke bruger glatte jern og hårdtør og sådan noget. Men jeg kan godt lide, at den her er i, fordi e-cooking er et mærke, jeg faktisk generelt er fan af. Så det gør mig ikke noget, den er der. Men nu må vi se. Godt, det næste vi har, det er en deodorantspray. Og det her vil jeg sige, at det er ikke alle smag måske. Og det er også ligesom nylon. Det er jo ikke alle, der synes, at måske den farve er en. Men ja, jeg er spændt på den her. Jeg har ikke sprayet med den endnu, så det vil jeg gøre lige om lidt, og så får vi se, om jeg kan lide den. Kom, det her det er fra Goss, jeg tror. Jo, Goss Copenhagen, det er fordi den her Absolutely Nothing for the woman who has everything. Jeg prøver lige at spraye med den, og så får jeg lige se, hvordan jeg synes, den dufter. Jo. Den har sådan lidt den der sådan rose undertone. Altså jeg synes ikke, den er værst. Jeg vil nok mene, at vi kunne bruge den sådan et par dage til dagen, når jeg er på arbejde og sådan noget, så lige skulle jeg lidt på, bare for duft af en lille bitte smule, så jeg ikke dufter af gnu eller ged, eller hvad vi nu kalder det, de dårlige ting, for ikke at dufte særlig godt. Så tror jeg helt klart, at jeg vil bruge den her. Og så kan man sige, så kan jeg bruge min almindelige parfumer i weekenderne, når det er, jeg skal et eller andet. Så den der, den er jeg også glad for, at vi har fået. Jeg har faktisk ikke så mange parfumespray i min kollektion mere, så det er ret godt. Godt. Det næste vi har, det er den her Boutte Pacific fugtmaske. Den her har jeg prøvet for. Jeg er kæmpe, kæmpe fan den her. Den kan bruges til alle hudtyper, jeg er ret sikker på. Jeg mener, at den er til alle hudtyper. Står ikke lige noget her, ikke gør der? Nej. Men jeg mener, at den her kan bruges af alle hudtyper. Den her, den er så lækker. Det er en fugtmaske, der er lidt tykkere i det, så hvis man ikke bryder sig om den her fornemmelse af, at det sidder sådan en tyk lag på huden, så skal man ikke købe den. Men den er simpelthen så lækker. Det er sådan en rigtig tyk creme, du kan smøre et let lag på, eller et tyk lag. Det bestemmer vi selv. Det kommer an på, hvor tør den hud er. Men jeg tager sådan et relativt tyndt lag på, fordi den giver så meget. Den kan godt lukke lidt af på huden, så hvis man ikke bryder sig om den der lukkede fornemmelse, så skal man heller ikke bruge den. Men jeg kan godt lide det, fordi det er som om, at den bare trækker ned i huden, og så ens hud den suger bare al fugten af den her. Den er så lækker. Så jeg er glad for den. Jeg er glad for, at vi har fået den. Godt nok er det her en mindre størrelse end den normale, man kan købe. Men det gør mig ikke noget. Fordi at jeg har sådan lidt, de her de varer for evigt, selvom de er små. Jeg tror, der er, hvad er der? 20 ml. Ja, 20 ml af den her. Godt gættet. Der er 20 ml af den her. Så man kan sige, hvis du har en ansigtscreme på 30 ml, så ved du godt, hvor lang tid det tager at bruge den op. Hvis du har prøvet at bruge en creme fra start til slut, og så prøve at se, hvor lang tid den tager 2 gange om dagen at smøre på. Prøv at gøre det en dag, så kan du se, hvor lang tid det egentlig varer. Der vil sådan en her, den vil i hvert fald vare nogle måneder, fordi du behøver ikke særlig meget. Samtidig med, at den giver rigtig meget fugt. Så den er jeg rigtig glad for, at vi har fået. Det var også en af årsagen til, at jeg købte den her. Det er fordi, jeg vidste, at den var der i. Det næste vi har, det er Sacro Parfume Pink Monocule. Det her, det er en parfume, jeg har haft før. Det er en, vi har modtaget i Goodie Box for noget tid siden. Jeg tror, det var sidste år eller forrige år. Jeg kan ikke helt huske det. Men den her, den er så lækker. Den har sådan en crepe undertone. Den er så lækker. Så den her, den glæder mig rigtig meget til at have i mit liv igen. Den var så lang tid, den der. Så selvom den ser meget lille ud, jeg tror måske det er 10 eller 8 ml eller sådan noget, der i den. Lige prøv at se. 5 ml. Okay. 5 ml, men det holder altså rigtig længe, for den behøver ikke særlig meget af den. Den er relativt kraftig. Og så hopper vi videre. Så kommer der et produkt, jeg er også rigtig spændt på. Og det er simpelthen fordi, det her, det er et produkt, som er rigtig hyped lige for tiden. Både på Instagram og på TikTok og alle mulige steder, hvor du kigger hudpleje. Så er det her et produkt, som rigtig mange mærker begynder at lave, og rigtig mange begynder sådan at bruge. Det er den her Niacinamide 10%, og det her det er til mindske urenhederne i lagene, som reducerer talg og rødme i huden. Der er der også en, der går ind på alderstegn og sådan noget, så det her det er et produkt, som rigtig mange kan bruge. Der står godt nok Young Skin. Det vil sige, den helt unge teenager, der måske har problemhud, vil have rigtig stor gavn af den her. Jeg vil stadig kunne bruge den,
Og alene den årsag, fordi at jeg har lige det her område her, der har jeg lidt store porer. En lille smule. Så jeg prøver ligesom at behandle det med rens og sådan noget, men så prøver jeg også at bruge noget silikonebaseret primer for ligesom at dække dem ud. Så jeg tænker, at jeg vil prøve den i det område, og så har jeg også lidt rødme i kinderne. Så den her, den vil jeg helt klart teste af. Det er en nyhed med, så jeg har aldrig prøvet den før, så jeg er rigtig spændt på den. Godt, jeg går videre. Formular 10.0.6, eller 0.6. Det her, det er Wipe Your Face Off Makeup Removing Facial Wipes. Det her, det er nogle faktisk ret fine makeup remover servietter, eller makeup fjerner servietter. Hvorfor bliver jeg ved med at snakke engelsk, fordi det står på engelsk. Men det her, det er til at fjerne makeup med. Det her, det er en rigtig god måde lige at fjerne det i farten, hvis du fx er på årene et eller andet sted, og du gider at slå hele din rensrutine med, at det her er en rigtig god ting. Personligt, så bruger jeg ikke sådan noget her mere, og det er simpelthen fordi, jeg godt kan lide at lave det her double cleanse, som jeg kalder det. Det er først at rense min makeup af, og så renser jeg huden bag, så ligesom for at få det sidste med. Så jeg er faktisk ikke den type, der bruger det her mere. Men dog kan jeg godt lide at have det som på hånden, hvis jeg har meget lidt makeup på. Sådan f.eks. bare lidt concealer og lidt bryn og sådan noget, og mascara og lidt læbe. Hvis jeg kun har det på, så kan jeg faktisk godt lide at have sådan nogle her med. Jeg synes, de her de er lækre. Jeg har prøvet dem før i tiden, jeg tror det er 3-4 år siden. Det er et stykke tid siden. Men jeg husker dem som, at de er gode, de er tykke i kvaliteten. Det er ikke sådan nogen, der sådan falder fra hinanden. Jeg synes, de er godt dækket med produkt. Jeg synes, de er gode. Så den vil jeg også helt klart anbefale. Godt, vi tager den næste ting. Er også helt klart en ting til at tåle den her bokser. Det her, det er Elisabeth Arden 8 Hour Cream Skin Protection. Til jer, der kender det her produkt her, så ved I, at Elisabeth Arden, den her Repair Cream, den er ekstremt dyr. Og jeg ved godt, tuben den er så højere og slankere, og der er mere produkt i. Men de er altså lidt halvdyre, dem her. Jeg mener, den står til 300 kroner for fuld størrelse i den her. Men det er lidt halvdyrt. Så det at få den her i boksen, også fordi det er jo ikke noget, jeg bruger hver dag. Men sådan, hvis jeg lige har en tør plet, eller hvis jeg har tør læber, eller for eksempel hvis Claus lige har en rift, eller et eller andet, han har arbejdet med, eller han lige har reddet, så, jamen, så er den her super god til lige at give lidt fugt, eller lidt reparation til området. Stor fan af den. Den her, den er dog med parfume. Og jeg vil sige, hvis jeg skulle bruge den på Sofie, ville jeg tage den uden parfume. Men den her, den er rigtig, rigtig god. Og jeg kan se, at tiden den flyver bare. Hold op. Godt. Vi tager den næste ting. Det må være den sidste. Det er det også. Det her, det er Madara Deep Moisturizing Regenerating. Okay, den kan jeg ikke finde ud af udtalt. Night Cream. Det her, det er en regenereringscreme. Der kan bedre sige det på dansk, end kan på engelsk. Surprise. Men det her, det er til alle hudtyper. Igen. Jeg er fan af, at det er til alle hudtyper. Det er få produkter, den her boks af, der er til en specifik hudtype. Så det er jeg jo kæmpe fan af, fordi igen, så kan alle bruge det. Det er bare sådan en lille fin fætter her. Den er jo ikke særlig stor, men igen, der er til en lang tid, den her. Se, hvor mange milliliter på. 25. Og i normal er den op på 50. Så det er jo en halv størrelse af, og jeg ved, at en natcreme godt kan holde en 3-4 måneder for mit vedkommende. Måske faktisk et halvt år, hvis det er en fuld størrelse. Så det her, det er en god værdi. Det var alt. Det var alt for den her boks her. Altså, I må da indrømme, at det her, det er en mega god boks. Altså. Eller, når man tænker på, hvor mange ting man får. Jeg er ret sikker på, at det er 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Det er 16 ting. For 299. Det er fuldstændig vanvittigt. Fuldstændig vanvittigt. Altså, jeg er dybt imponeret, det er jeg. Så jeg håber, at Matas de fortsætter med det her. Og så håber jeg faktisk også lidt, at de måske begynder at komme ud med en subscription box. Det kunne være fedt, hvis de laver sådan en box til 150 kroner og smider nogle af de prøver i. Seriøst, hvis de kan få fat i sådan noget her. De kan få fat i sådan noget her. Sådan en her. Og de kan få fat i den her lille, fine kildecreme. De her produkter, de er bedre, end hvad en goodiebox er. Den, hvad ligger dem til over 200 kroner nu? Jeg vil hellere betale 150 kroner, og så få de her fire ting, og måske en lille ting mere fra striberne af, for 150 kroner. End at jeg vil gå ud og betale over 200 kroner, for det man får i goodiebox. Jeg er imponeret. Altså, jeg må sige,
godt klaret, Matas. Så jeg håber, vi lader en eller anden fra Matas, der ser med lige nu og tænker, fedt. Og så måske lige tager ideen om at lave en boks, der kommer hver måned, kunne være vildt fedt. Nu har jeg jo selv arbejdet med Matas, så jeg kunne sådan set bare sige til mine gamle kollegaer og sådan noget. Men ja, jeg vælger simpelthen bare lige at gøre det lidt mere officielt. Jeg synes, det er en fed boks. Jeg er kæmpe fan af den. Jeg håber inderligt, at jeg får fat i den næste. Hvis den selvfølgelig passer det, til det hele. Fordi jeg tror, at nogle af de andre bokser har været sådan nogle specifikke. Og det har måske ikke lige som passet til mig. Men jeg er kæmpe fan. Kæmpe fan. De kommer også bare rundt omkring det hele. Der er noget til huden. Der er noget rens. Der er noget hudpleje. Der er noget til håret. Der er noget til kroppen. Der er bare lidt af det hele. Altså, der er vitterlig bare det hele. Så hvis der er du sådan en, jeg skal prøve at rense min hud for første gang, eller jeg vil gerne prøve at have sådan en starter kit, så vil jeg helt klart tage den her. Du får både en rens, du får en tonic, du får serum, du får cremer, både til nat og dag, du får maske. Jamen, jeg er dybt imponeret. Virkelig dybt imponeret. Så ja, det var sådan set alt for den her. Jeg ved godt, det blev en halvlang video. Jeg håber, jeg kan skære lidt ned, så det ikke er mega langt. Men ja. Det var sådan set alt for den her video. Har du prøvet at få den her boks, eller måske den her, eller en af de andre, som jeg ikke har fået fingrene i, må du meget gerne lige smide noget under, hvad du synes om den. Nu ved jeg godt, nu begynder jeg at pakke sammen samtidig med, det skal jeg lade mig. Men må du meget gerne smide noget under, hvad du synes om den boks. Har du været fan af den? Synes du, den var god? Jeg er kæmpe fan. Men det var sådan set alt for den her video. Jeg håber, vi har meget nødt til at gøre, så meget gerne smide en thumbs up. Det er mig en positiv retning. Glem ikke at elske jer, og så ses vi næste video. Hej.